Ja, goddag og velkommen til mandagens udgave af Davids 14 dage på landet. Min forkølelse og manglende lugtesans er ikke blevet bedre i løbet af natten her. Så jeg havde egentlig tænkt mig, at jeg ville skyde det her projekt også. Men det er den sidste anvendelsesdag for den her kylling. Så det bliver nok, eller faktisk var det i går, så det bliver nok nødt til at være i dag, at jeg laver kyllingen. Og så må vi se, hvordan det går. Jeg har taget en, eller fået en fætter til at købe en kylling for mig. Og derfor tænkte jeg at lave en grydestegt kylling, sådan som vi gør i familien Sørensen. Nå, det kan vi ikke gøre noget ved. Men til at starte med, så skal vi bare tage noget salt. Så skal kyllingen her simpelthen bare masseres lidt med noget salt, mere eller mindre. Til at lave kyllingen i, så skal vi selvfølgelig have en gryde. Der har jeg sådan en støbejerns søren her, som har været i min familie i 46 år. Det ser forholdsvis ny ud, faktisk. Og så skal vi have lavet nogle kartofler til. Og kartofler, de gror i køleskabet. Så der kan man lige gå ud og dækkes så småt med vand. Altså har vi her kartoflerne, som vi så kan sætte over der. På et tidspunkt koger de over, og imens så kan vi gå videre med denne her. Så vidt jeg husker, var der en smule smør tilbage her. Egentlig så ville jeg gerne have haft noget almindelig neutral madlavningsolie, men det eksisterer ikke her, så det blev der ikke noget af. En lille squeeze olie. Og en klat smør. På den keramiske kogeplade. Og når det så er klar til at stege, så får det så en kylling, som skal brunes. Og efter det, så skal det stege færdigt i gryden. Godt. Jamen, så skal vi jo så have streget fætteren her. Eller brunet den af. Og det foregår ved, at den helst så vidt som muligt skal have på de fire sider der. Front og bag, og så de to sider skal man lige bruge tag på. Og så forhåbentlig så bliver det skide godt. Men mens den får lov til at hygge sig lidt der, så skal man sørge for, at kongen han er velhydreret. Imens den ligger i gryden, får den også lige et godt skud peber.
Og som I måske ikke kan se, men som jeg gør, så lader kyllingen bare passe sig selv, indtil den er færdig på den ene side, og så vender den om. Prøver at passe lidt med det, der foregår nede i gryden, og gøre som muligt. Ja, så er kyllingen jo så småt ved at være klar til at blive vendt. Forhåbentlig. Og I kan nok se det derfra, men en gylden stegeskorpe, det er det, vi gerne vil have på, på kræret. Ligesom at få åbnet sukkerstofferne sådan, så at både kødet, men også sovsen kommer til at smage skide godt. Det er nemt at være stille godt. Nu koger kartoflerne. De skulle have 5 minutter. De får lige noget salt. Så er det hele trækket med en rødstegt kylling. Frisk gyldevand fra Evian. Så til den fyldt op mellem en halvdel til en tredjedel. Vi venter lige til det kommer op i kog. Så kommer der simpelthen låg over. Og lidt tryk, mens du kan skrue ned for den. Sådan skal den stå i 20 minutter. Så vender vi kyllingen om. Sikker på, at der er væske nok på stadigvæk. Og så får den 20 minutter til. Så er den færdig. Imens killingen og kartoflerne, de hygger sig, så hopper jeg lige ud og får lidt luft imens. Helt på karantænegrunden. Er vi nået til dag 6 nu? Kæft, det går hurtigt. Jeg skal også rydde op på et eller andet tidspunkt. En eller anden, der prøvede at lave sådan en friktionshild derovre i hjørnet. Der ligger bare stadigvæk alt mulige ting og ruder. Står der en stige midt i det hele. Hvorfor gør det? Og det er vejret, der skal stadigvæk meget godt. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så begynder min telefon lige om lidt at larme. Da kartoflerne så er kommet færdige. Det dukker lidt. En lille time, 55 minutter. Promet mig, han var lige ude og vende kyllingen. Så den har fået 25, lige over 25 minutter på hver side. Og det burde dufte rigtig godt. Jeg kan ikke dufte noget. Men kyllingen er som sådan færdig nu. Så den tager jeg op. Over, og så bliver den løs pakket ind i staniol. Og så har vi vores kyllingefond tilbage, som så udgør sovsen. Og det her, det er nok den nemmeste og
bedste sovs, jeg kan. Det er jo mere eller mindre bare kyllingefond, der er reduceret til en sovs. Det tog det mindst mulige piskeris, fordi det er bedst sådan sikkert. Det er sgu sjovt at smage på ting, når man, altså... Den er salt, der er lidt sødme, lidt umami, sådan føles det i hvert fald, helt som det skal. Men derudover så kan det smage ikke meget. Bruger vi snydepulver? Det er jo koncentreret kulør. Det er blevet sort sovs i stedet for brun sovs. Godt. Selve kyllingen her. Det er ikke noget større forskerkniv. Ned til... Nu lufter opvaskemaskinen ud, kan jeg mærke. Ned langs brystbenet, følger i benene, og så kommer du på et tidspunkt til at have et stykke bryst. Der. Mamt kød i munden uden smag. Woohoo! Det er sådan, jeg skærer den ud i alle fald. Nofler her. Det får jeg så. Så det er klar til at komme i ovnen i morgen. Således fik jeg lavet min kylling. Og ja, nu skal jeg spise den. Den smager sikkert godt. Jeg kommer ikke til at smage den. Jeg vil løbe tør for batteri, inden jeg gør det. Så har jeg jo som en hver anden YouTuber, fordi nu har jeg trods alt 32 abonnenter eller et eller andet. En giveaway, eller en lille konkurrence. Kommenter din yndlingssovs, enten på YouTube eller på Facebook. Og så kan du være den heldige vinder af det her, som er to kubanske cigarer. En Romeo & Juliet og en Cohiba, altså Churchills og Philip Castros yndlingscigar. Ja, hvis du gerne vil være med i konkurrencen, så abonner på YouTube-tjek. Kommenter din yndlingssovs på videoen, og så trækker vi lod her om et par dage. Eller jeg trækker lod om et par dage om vinderen. Det var det for i dag. Tak for kigget. Vi ses på YouTube.